møgung. Nu har vi ansvaret for dig, så du har bare at gøre, hvad der bliver sagt. Ja, ja. Det håber jeg. For hvis ikke du gør, hvad der bliver sagt, okay? Ja, ja. Smut med dig. Hvad fanden skal vi give morgen til aftenen? Det ved jeg ikke, hvad du tænkte dig. Vi kan kigge ind i skabet. Vi kunne give hende... Aha, vi kunne give hende nogle salgstænger. Sabine, der er mad! Den rømme hende der hende. Kom så, Sabine, her. Kom her, din. Skal vi have flæskesteg? Nej, vi skal ikke. Se, der. Salgstænger. Din livret. Spis det. Spis. Jeg vil ikke selvstænge. Spis. Skal du have stor? Spis. Svar. Nej. Nå, hvor er du sød, Sabine. Jeg elsker dig. Rune, vågn op! Hvad er der? Sabine, vågn op. Nu! Jeg sov med Jacqueline. Jeg er ligeglad. Må jeg godt komme ned på legepladsen? Ja, men så også kun fordi det er din fødselsdag. Yeah! Ud og tage tøj på. Gå nu bare i forvejen. Vi gider ikke glo på dit grimme fjes. Smut så. Jeg gider ikke være på legepladsen. Hvad er der egentlig sjovt i det? Jamen, den morgen synes du, det er sjovt. Fint. Nå, lad os finde Sabine. Sabine, hvor er du? Hold nu frem, Sabine, vi gider ikke mere. Jeg opgiver. Hun er jo sikkert bare løbet væk. Stop nu det der. Der er sikkert bare gennemleg. Når må hun så gennem sig, hva'? Det ved jeg jo ikke. Det ved. Hallo, gider du godt lige? Hey, din. Okay, fint nok. Gode venner. Gode venner. Hey, Rune. Rune, er du okay? Haha, snus. Hæ? Hallo? Det var ikke engang sjovt, det der. Hallo, hvad skulle det til for? Du er fucking idiot, mand. Det er du også. Hvad laver du, mand? Nu må vi altså stoppe det der. Vi skal finde Sabine, inden det bliver for sent. Du er ret. Gode venner. Gode venner. Okay, kom. Sabine! Kom nu, Sabine! Gør hun her? Ja, måske. Prøv at se, om hun er her nogle steder. Men jeg er i gang. Men jeg kan ikke se hende. Jeg begynder at blive bekymret, Rune. Hun har været væk over 2 timer. Jamen, så må jeg ringe til politiet. Nej, det svin skal fandme ikke blandes ind i det. Det her, det er ikke Sabines sko. Jo, vent lige. Jo, det er. Det er Sabines sko. Hvad er der sket med hende? Jeg aner det ikke, men hun må være løbet den vej. Nej, Sabine vil aldrig være løbet derind. Det gamle fru Hansens have. Hun bryder sig ikke om selskab. Det du siger er, at du ikke vil lede efter en mere? Fint. Hvis du gerne vil høre historien, så kom. Ja, jeg tror det var for 3 år siden, da jeg skød en bold ind i fru Hansens have. Jeg ville hente den, og hun så mig. Hun tog en kæmpe stor sten og kastede efter mig. Jeg blev ikke ramt. Men lige siden dengang har jeg altså været bange for hende. Det kan godt være, at lyder lidt pide, men sådan er det altså bare. Ja, det er okay, Marker, men vi skal finde Sabine. Ja. Hun kan være på den her side af banen. Hvis hun er det, så lover jeg Gud at være sød. Sabine! Sabine! Hun er der! Sabine, vågn op! Sabine, vågn nu op. Tal til mig! Sabine! Sabine! Hun er i live. Jeg løb ind i fru Hansens have for at gemme mig, men så så hun mig, og så løb jeg, og så faldt jeg. Men hvorfor løb du? I skændes hele tiden, og jeg kunne ikke lide det, og I behandlede mig heller ikke ordentligt. Men vi lover dig, Sabine. Fra nu af vil vi altid behandle dig ordentligt og Giv dig god mad. Ja, og vi vil...
altid være søde mod dig. Det lover vi. Okay, men hvorfor? Fordi Det du har er vi- vores lille søster. Og det har jeg lovet Gud.